at jeg har udviklet hjemmesider siden 1995. Og søgemaskineoptimering og optimering i det hele taget af kode har jeg brugt cirka 12 år på. Hastighedsoptimering, det har altid været en del af det, jeg laver. Selv den gang, jeg lavede Flash hjemmesider, vil nogen nok kunne huske, der gik jeg også meget op i det. Uddannelse, det er multimediedesigner, og den tog jeg i 2004. Mest for at have noget papir på det, jeg kan. I dag vil jeg sådan set snakke om hastighedsoptimering. Og det er sådan overordnet set, det jeg gerne vil snakke om, de punkter, I kan se deroppe. Jeg vil nok komme ind på nogle lidt mere tekniske ting, som for eksempel valg af POP-handler. Det er en utrolig vigtig ting, hvilket jeg også vil kunne se lige om lidt. Der findes 3 forskellige POP-handlere, som er meget brugt i hvert fald. Den ene er SU-POP, som rigtig mange websites bruger. Mest fordi, at den er høj sikkerhed og kører på brugerbasis. Mens der er mod-POP, den kører primært på dedikerede og virtuelle server, hvor man ikke har så mange websites kørende. Så er der fast CGI, som sådan set er en blanding af de her 2, SU-POP og mod-POP, som faktisk er det, jeg vil vise jer, er det, I skal vælge. Og grunden er sådan set, hvis man tager SU-POP, jeg har bare testet på et helt normalt multi-WordPress-site, med 2010-tema og cirka 20 plugins installeret. Og der kan man se, at sitet loader sgu ikke helt så hurtigt alligevel. Hvis I kigger på den gule, som så set er det ventetiden på serveren, før HTML-koden bliver sendt ud til folk. Så er den meget lang. Omkring de der 1,5 sekunder, ikke? AB-test. Jeg ved ikke, om der er nogen, der har hørt om det. Det er ikke mange. Kun nogle få. Det er utrolig vigtigt at prøve at køre sådan en AB-test, fordi den ligesom kan fortælle performance på serveren. Det man går ind og gør, det er, man sådan set tester, hvor mange samtidig brugere en side kan klare. Og så i de her tests, jeg har kørt her, har jeg brugt 10 samtidig, som kører 1000 forespørgsler. Og det er så det her tal, jeg er endt ud med i mine tests. Og det stemmer også meget godt overens, når man kigger på tid per request, og så den gule streg deroppe. Det stemmer meget godt overens med virkeligheden. Og 5, cirka 6 kald i sekundet er ikke utrolig højt, kan man sige. Hvis man tager fast CGI, så kører den noget hurtigere, må man nok sige, og kan klare 89 kald i sekundet, og tager sådan set kun 200 millisekunder. Ja. Altså jeg har lært en masse POP, men de der 3 handler, det siger mig ikke skidt. Altså er det afhængig af, hvilken lokalhost du... Altså det er meget forskelligt. De fleste kører SU-POP på deres server, fordi det er utrolig nemt for jer derude at administrere. Der er ikke så meget med filrettigheder, og der er ikke så meget med mapperettigheder, og det eneste I sådan set bare skal gøre, det er at uploade jeres WordPress-site, og så kører det i grunden, ikke? Mens at fast CGI er en blanding, som jeg sagde, af mod-POP og SU-POP, hvor vi stadig har det med filrettighederne, som er godt fra SU-POP, og den høje sikkerhed, men den er betydeligt hurtigere, fordi den har det hurtige fra mod-POP. Ja. Spørgsmålet er sådan meget lavere, altså hvordan får jeg dem ind?
Altså, jeg mener, hvordan du får hvad? Når POP-udgaverne? Altså, fordi jeg har en local host, og der har jeg bare et eller andet. Ja, du har en local host. Altså, hvad hedder det? Det du spørger om er... Hvornår tager det en beslutning? Hvilken POP her? Jamen altså, det er sådan set lige meget, hvornår du gør det. Jo hurtigere, jo bedre, kan man sige. Det er altid bedst først, før du overhovedet begynder at tænke på WordPress-sites. Jeg tror, det er lidt mere, hvor ligger beslutningsprocessen? Er det serveren? Ja, det er serveren. Det er hosten, som du typisk skal kontakte for at sige, kører I det her? Ellers vil jeg gerne have det. Og hvordan kan jeg få det? Ellers skifter jeg. Det er typisk hos hosten, men hvis man har en dedikeret server eller en virtuel server, så har man typisk de her 3 valg. Ja. Hvad kan man smide en PHP-fil op, som fortæller, altså har man adgang til den der information fra sit environment? Altså fra WordPress? Ja, altså med sådan en PHP-info eller sådan noget, kan man så se? Ja, altså PHP-info, der vil du kunne se Apache-handler, hvilken version der kører. Men kan man se, om det er som fast CGI eller mod PHP eller sådan noget? Ja, altså SU-PHP vil typisk stå skrevet som CGI, og ikke andet. Mens mod PHP vil stå som Apache handler eller sådan noget i den dur. Og denne her vil stå som fast CGI eller CGI. Nej, det er netop derfor, man skal have fat i sin host, eller hvis man har en dedikeret server eller en virtuel server, vil man jo selv kunne gå ind og se det. Men uanset hvad, så viser det her meget godt, at fast CGI er et rigtig godt valg i det her tilfælde. Og det viser det jo også, når man sådan bare regner det ud, at det er 16 gange bedre performance og 10 gange hurtigere behandlingstid på serveren. Hvilket giver anledning til at tænke, at det er den her vej, vi skal gå. Ikke? Men den er jo stadig lidt lang, den der gule streg der. Og det er igen den ventetid, den skal vi have bragt ned, uanset hvad vi gør, så langt ned som overhovedet muligt. Og grunden er sådan set, at vi gider ikke have, at den her performance den påvirker noget som helst. Nu de test, jeg har lavet, de er jo lavet med 10 samtidige brugere. Pingdom, den kører en bruger, som henter data fra siden. En anden, jeg også bør kigge lidt på, det er den grønne. Det siger sådan set noget om, hvor stor filen er, og hvor lang tid det tager at hente den fil ned. Den blå, hvis den er lang, så kan det indikere, at man faktisk bør dele filerne ud over flere servere. Ja. Det er sådan helt ordentligt, at når du laver det her test her, det er sådan, at du har lavet hjemmefra på en eller anden ADSL-forbindelse, eller lavet på en Nej, det er lavet på serveren. Så det er helt uafhængigt af alle forbindelser, det er rent performance. Det er på serveren, alt er lavet. Og jeg har selv en virtuel, som jeg testede det her på, for at jeg kunne skifte mellem de forskellige. Så det er på serveren. Og det er også typisk der, altså når man skal køre AB-test, så gør man det jo via SSH. Og det vil man jo også skulle have en virtuel eller en dedikeret server for at kunne gøre, typisk. Ja. Men for at vi kan bringe denne her ned, så bliver vi nødt til at få fat i et caching-værktøj. Og den bedste måde sådan set at cache sine sider på, det er ved, at man man cacher hele HTML-filen og lægger den på sin server og sender den ud til brugeren, når en given URL bliver efterspurgt. Og til det er der sådan set V3 Total Cache, og der findes også WP Super Cache. Men jeg plejer selv at gå efter V3 Total Cache, fordi det er det bedste plugin, jeg har fundet. Og når man gør det, så kan I nok se, at tiden er formindsket helt del ved at cache i det her plugin.
Og den gør faktisk det, at den tager det her HTML, lægger en fil, og når brugeren efterspørger denne her HTML-side, eller URL, så ser den via htaccess, om filen eksisterer på serveren. Og gør den det, så vil den give denne her fil til brugeren, i stedet for at gå igennem hele PHP og MySQL og hele den mølle der. Og faktisk så kan man sige, at det giver ret meget, må man nok sige. Ja. Hvor meget tid bruger du til at sætte det op? Altså lige denne her del, ja, lige denne her del, hvor jeg kun har været testet HTML-caching, der har jeg brugt rundt regnet 10 minutter på at installere det og aktivere det. Ikke mere end det. Ja. Der er rigtig meget, man kan skrue på, men altså man kan sige, lige den del med HTML-caching, der er jo en aktivering, og så kan du gå ind og justere på nogle forskellige ting, alt efter hvor lang tid du vil have, den her fil skal gemmes på serveren, og hvornår den skal slettes igen, og hvornår den skal generere noget nyt, og sådan noget. Blandt andet, når der kommer kommentarer og sådan noget. Men nu tager jeg tråden. Men jo, det er et stort plugin, og hvis det eneste, man vil gøre, er at cache, altså HTML-cache, så er WP Supercache fint. Så det her plugin er alt for stort. Og vi kræver alt for meget serveren på det, ikke? Var det svar? Ja, det var det. Okay, cool. Hvem er det, der har lavet det? Hvad er det, han hedder? Er det Florian Towns, der har lavet det? Ja, det er det. Ham, der var i 2010. Ja, det er det. Ja. Fordi det er... Du spørger, det er lidt dumt. I hele millisekunder. Hvor begynder det rigtigt at betyde noget for? Det kan du se på... Før var det 700 millisekunder, ikke? Nu er det 319 millisekunder. Ja, men hvis du tænker på, udgangspunktet var faktisk ikke helt vildt, vel? Altså det var 1500 millisekunder for sitet, ikke? Men rigtig mange sites, Halvdan Tim, som sidder herinde et eller andet sted, han sagde, at hans hurtigste site er 2,5. Ja, men vi er nede i nogle tider, hvor man måske siger, det ja, men millisekunder betyder meget. Det er jo ikke ventetid, der er værd at skrive om. Det handler om performance. En dag, hvis du får flere tusind, 100.000 brugere om dagen, lad os bare sige det. Så hvis du kigger på, hvor høj performance er blevet, hvor mange sider den kan servere i sekundet. Nej, det behøver vi ikke. Altså, hvis du bare kommer ind på min hjemmeside, så siger det også knald, ikke? Altså, det er jo... Det betyder noget. Millisekunder betyder altid noget for performance. Ja. Når du havde et spørgsmål, ja? Nej, det var bare konstatere, altså. Du prøver at se det som en procentvis-forbedring. Hvis du her har lavet en hvis du har en side, der man kan svare på 2 sekunder, og det er 40% og det er så rigtig, rigtig meget ud af de 2 sekunder. Hvis man først ikke på, der kommer rigtig mange af dem her efter den. Ja, det er ikke kun 200 millisekunder. Det er 200 millisekunder for hver enkelt. Ja, nemlig. Men altså, de her små ting, vi har lavet her, giver sådan set en forbedring. Der siger spar 2, kan man godt sige. 680 gange i performance, det er rimelig godt. 5-6 gange bedre load-tid, det var den Pingdom tool, vi så. Så altså, små ting gør meget, må man sige. Testen også, hvor du kører ind i de andre PHP-handlere, men så bare også med... Det har jeg gjort, men jeg har ikke taget det med. Nej, altså jeg gik ud fra de ting, jeg sådan set havde testet, og så tog jeg den dårligste og den bedste til WordPress. Det er selvfølgelig altid bedst at tage mod PHP, fordi den er betydeligt hurtigere, men i forhold til WordPress og brugere, der har WordPress, kan det kun betale sig at bruge FastCGI, fordi den netop har den høje sikkerhed, men den er hurtig. Den er rimelig tæt på mod PHP, hvad angår hastighed, ikke? Så jeg har kun vist jer test for de to.
den dårligste og den bedste. Det var det. Ja, jeg har ikke nogle problemer med W3 Total Cache. Ja. Siden, men er det faldet til ro igen? Ja, altså det er fordi, at der var et hul, sikkerhedshul i hans plugin, som gjorde, at man kunne gå ind og se database-cachen, hvilket jo ikke er særlig godt. Men det resulterer så også i, at mange firewalls gik ind og prøvede at beskytte mod det her, hvilket gjorde, at sites begyndte at loade enormt langsomt. Altså virkelig langsomt, og timeoutet, og ville ikke vises, og sådan noget. Men det er over. Jeg oplevede det ikke selv, men det var der rigtig mange, der gjorde på det tidspunkt, da den kom, eller da fejlen blev rettet. Ja. Et teknisk spørgsmål, jeg ved ikke, om du svarer på det, men det er total cache. Der er noget, der hedder object cache og database cache, men hvad er forskellen? Altså object cache er sådan set HTML caching, kan man godt kalde det. Mens at database cache er, den gemmer resultatet af det, der er blevet fundet i databasen. Okay. Hvis du forstår. Men så på nogle cloud-hosts, ja. Der ligger database-serveren, den ligger ikke på den samme server som nej, men den gemmer det i filer. Det er derfor sikkerhedshullet var der før. Hvad vil så være bedst til det? Jamen, jeg vil ikke bruge de to overhovedet. Jeg vil altid gå efter HTML-cache. Tid. Hvad skulle fordelen ved... Jamen altså, hvis man har et site, hvor... altså, jeg vil jo ikke selv bruge det. Men hvis man har et site, som har... bare sige BP-press, hvor det bliver opdateret tit, så kan det godt betale sig at bruge database caching, fordi så kan den gå ind og finde resultat af mange af tingene, men problemet er så bare, at det bliver ikke gemt så lang tid, så den skal jo både skrive og læse, og skrive og læse, og slette og skrive og læse, og så videre. Så jeg vil ikke anbefale, at man bruger database cache overhovedet, og heller ikke object, fordi det kan også give nogle andre problemer i forhold til Lightspeed server for eksempel. Så, men, sagde du? Nej, det var bare lidt. No. Ja. Hvis man benytter sig af meget billig shared hosting, ja. Altså, ja, er der forskel på, hvilken type POP de benytter, eller benytter de alle sammen? Altså, det er meget forskelligt, hvad de bruger. Men de fleste, jeg har ringet ud til nogle stykker, de fleste bruger SUPOP, hvilket er dumt. Men selv mit eget selskab, hosting-selskab, ikke mit eget, ikke mit, men der, hvor jeg er hostet, bruger også SUPOP. Og det gør de, at primært fordi, at de går højt op i sikkerheden. Og de har egentlig ikke tænkt så meget over, at sikkerheden faktisk er taget med over i FastCGI. Men det siger så også, at de vil skifte over i løbet af året, ikke? Har du erfaring med, hvor hurtige de forskellige hosts er? Altså sådan en shared hosting, altså vi snakker sådan en One og Nuvo. Altså, der er ikke en stor forskel på dem, så vidt jeg har set. De fleste er forholdsvis hurtige. Også de billige. Der er ikke de store problemer. Det første er, at vi begynder at komme op i de store løsninger, hvor der er mange sider, hvor der er mange database-kald, hvor der er mange plugins, der skal arbejde sammen osv. Det er først der, at problemet faktisk opstår. Men altså, man kan sige, man kan sagtens være på en, hvis man ikke kan være på en lille server og få den optimeret op imod, op imod god hastighed, så har man altså gjort noget galt, kan man sige. Man kan altid få et site til at køre hurtigt, også på små server. Der er mange. Jeg tager det nu. You were mentioning W3 Total Cache. Yeah. But if you use something else like Super Cache. Super Cache, yes. Then you will have static files, so the request will never hit PHP at all. No. So that can do a lot in cases where you're using cheap shared hosting, or even in high performance. It's the same for W3 Total Cache. Okay, that's the same there. Yeah.
The difference is that yes. The difference is that W3 total cache actually have a lot smaller text in rewrites in HC access, so it is faster. Yeah. Altså alt det her med cache, det synes jeg er ret forvirrende. Det er lidt svært, det er ikke så meget med. Men så prøver at stille spørgsmål, så jeg kan. Jeg har faktisk 2 spørgsmål. Det første er, hvis man skal gå efter HTML-caches, fordi jeg mener, det er jo slutproduktet, der er cachet, ikke? Jo. Så det vil sige, hvis bare du kan bruge det, så behøver du slet ikke at differentiere med, om du cacher på database, eller hvad som helst. Du kalder slet ikke PHP eller noget som helst. Nej. Hvis det er fint nok, hvorfor er W3 Total Cache så bedre end f.eks. Quick Cache, hvor det bare er on og off, og så laver du bare HTML cache-filer? Fordi at du jo sådan set også skal sørge for sammenlægning af filer, altså CSS og JS-filer. Du skal sørge for, at koden bliver minificeret. Du skal sørge for, at du kan hente filer fra CDN, og så videre, og så videre. Der er så mange ting i W3 Total Cache, som gør, at det faktisk bedre kan betale sig, hvis det er, at du faktisk gerne vil have et rigtig hurtigt site. Fordi det kan alle de her ting. Ellers så skal du til at installere det der. Inden den laver sine cache-filer. Og hvad? Den laver ligesom alt det her, inden den laver cache-filerne. Altså, det den jo gør, det er, at den går ind og minificerer HTML-koden, hvis man sætter den op til det. Og så gemmer den sådan set den minificerede HTML-kode i en fil. Den fil bliver så hentet fra serveren, når brugeren efterspørger URL'en, ikke? Altså, så du kommer helt udenom PHP, ikke? Og for JS og CSS-filer, der vil den gøre det, at den tager alle de filer, samler dem sammen og lægger også i en fil på serveren, som så gennem faktisk bliver efterspurgt direkte, fordi de får en dynamisk URL tilknyttet, ikke? Så altså, ellers så skal du til at installere 10 plugins eller noget, hvis du gerne vil. Okay, mit andet spørgsmål er, at sådan nogle hosts som for eksempel WP Engine, de siger, at de cacher selv, de står selv for de ting. Så der er nogle hosts, der siger, at de sørger for, at cachen er optimeret, men man skal ikke installere nogen caching plugins overhovedet. Kan du sige noget om det? Nej, jeg har ikke selv prøvet det. Jeg har ikke selv prøvet det. Så jeg kan faktisk ikke sige så meget om det, men de gør vel det samme, kunne man tro. Ja. Nej. Nej, det har jeg ikke. Skulle det ikke gøre noget, eller det mener jeg, at man skal gøre noget lignende, men også laver en statsvision? Altså, jeg har arbejdet en lille smule med det, og min erfaring med det har været, at når man bruger eksterne, at man tit møder en side, som ikke findes-agtig. Og det synes jeg er rocker irriterende, kan man sige. Så det er den eneste erfaring, jeg har med det, og jeg har ikke rørt det siden, for sådan en fejl gider jeg ikke se. Så jeg tror lige, der var noget derovre. Nu vi snakker om X8 noget Total Cache. Der er jo 900 indstillinger i det. Ja. Så der er jo bare at slå basen lige kanten til, og så slutter jeg lidt fingre for, at det virker godt. Ja. Når du installerer på en side fra standard, hvor lang tid skal du bruge for at opsætte det, så det er rigtig godt? Jamen altså, jeg bruger typisk mellem en time og 2 på at opsætte det. Og det inkluderer jo alt det med test og hele pivetøjet, så det spiller max, ikke? Fordi det der også er problemet, når det er, man kan ikke bare altid sige, at for eksempel minificering af JavaScript-kode, det skal være auto. Fordi den gør tit det, at den smider JavaScript ned i bunden, fordi det er det, man har fået at vide. Og så glemmer den bare, at der også er JavaScript-kode inde i HTML-koden. Hvilket vil sige, at jQuery for eksempel ikke virker. Og det er surt jo. Men altså, det møder man tit. Og derfor bliver man nødt til at ligesom gå ind og justere på en masse ting og sager. Altså for eksempel standard mener, at den siger, at billedfiler skal gemmes i 1 år. Hvorfor ikke bare gemme dem i 4 eller 20 eller noget i den dur? Det kan man jo lige så godt. Du ændrer jo ikke dine billedfiler bare sådan. Jeps. Ved mange hosts og clouds og sådan noget, så kan man vælge mellem forskellige typer af cache, og man kan vælge, om man vil have memcache eller redis og forskellige ting. Er det noget, man skal
så skal sit caching plugin op til at vide og snakke korrekt sammen med, og hvordan hænger de der to ender af caching sammen, det som du bestiller i dit hosting environment, og det som du spiller på i dit caching plugin? Altså i V3TC, der er det sådan, at man faktisk skal gå ind og vælge, hvis den er aktiv, vælge for eksempel Memcache. Men den er ikke lige så hurtig som HTML-cache på filbasis, hvor den ligger det på serveren. Det er på ingen måde lige så hurtigt, fordi den skal, uanset hvad, ind igennem POP for at få fat i memcachen. Så den er ikke lige så hurtig på nogen måde. HTML-cache. Det er sådan nogle HTAccess rewrite rules, og så bare nogle statiske. Ja, nemlig. Det er den allerhurtigste. Du kan ikke få det hurtigere. Og de der filer burde så ligge i hukommelsen på serveren? Nej, de ligger ikke i hukommelsen. Filerne... Læse fra en harddisk eller fra det? Nej, ikke i forhold til... Fordi altså det du gør, når du bruger Memcache for eksempel, det er, at du efterspørger URL'en, så kommer du faktisk ind i WordPress, og den læser så i Memcache, altså i hukommelsen. Hvilket vil sige, at du faktisk har været inde over POP allerede der, ikke? Ja. På den anden måde, der kommer du faktisk forbi alt det der, og direkte til filen. Så altså, det er ikke hurtigere overhovedet. Skulle være utrolig aktiv, ikke? Altså aktiv forstået som genererer meget indhold. Ja. Altså Amino vil jeg ikke gøre det på. Der sker noget hele tiden. Måske på det, jeg vil måske gå ind og sige, at indlæg, der er en måned gamle, skal alle sammen caches, for eksempel. Men jeg vil ikke gøre det på nye indlæg. Ja. Jeg tænker, det er vel også en overvejelse i forhold til, hvor meget trafik og du skal... hvor tit opdaterer vi vores statiske fil. Ja, men altså det du skal tænke på, det er, hvis vi kan også sige, at vi gemmer ting i kassen, som er en uge gamle, og derunder, eller derover hedder det. Jeg vil ikke gøre det på nye indlæg, fordi du skal jo tænke på, at du skal skrive og læse konstant så, hvis der er meget aktivitet i et forum, ikke? Så nej, det vil jeg ikke gøre. Det vil gøre rigtig meget for performance, hvis man gjorde det. Men du kan også bare selv se det, hvis du prøver at tage den første læsning, når du har aktiveret V3TC, så vil den altid være længere, også længere end de tests, jeg har lavet her. Når det er ja. Er det der, det er god mening at cache sådan moduler, som du skulle gemme som en skab? Jo, altså det er jo også det... Cache, hvor mange kommentarer der er til indlæg og sådan nogle ting. Jo, det ville man godt kunne gøre. Men den vil jo så også opdatere konstant, ikke? Hvis der er meget aktivitet. Det tæller du så lidt ind imellem de forskellige steder? Jeg var bare har. Den cache op, hvor mange kommentarer til indlæg, og hvem er det, der har skrevet det? Ja, men... Så den ikke skal læse det hver gang? Altså, man vil godt kunne gøre det, men altså, og det vil også på aktive sites gøre lidt. Men problemet er, at den jo stadig skal slette, læse og skrive. Hver gang, at der kommer en ny kommentar, hver gang der kommer noget nyt ind på det her forum, hver gang der er en person, der gør et eller andet, som gør, at det her det nu skal opdateres, ikke? Så altså, man vil kunne gøre det i nogle tilfælde. Der er stadig masser af ting til bilen også. Ja, man kunne, altså footeren og headeren og så videre. Sådan nogle ting vil man sagtens kunne gå ind og sige, de her, de skal caches. Og det kan man faktisk også i WordPress gøre. Hvad fanden det hedder? Jeg var lidt slået, om du helt ville anbefale, men slet ikke. Nej, men nu var det bare i forhold til den fulde side. Det vil jeg aldrig nogensinde gøre. Altså shops, der vil jeg faktisk også gå ind og cache hele siden, men gå ind og lave nogle ting om i systemet. For at for eksempel QuickCard, den bliver loadet med Ajax, eller i en iframe, eller et eller andet den dur, så den faktisk hele tiden kan blive opdateret, mens at resten det er cachet, ikke? Ja. Hvad med CDM?
Ja. Det er en god idé, fordi nu har jeg jo også det der Total Cash, og så på min private hjemmeside på alle de andre, der tænker jeg, skal have det der CDN hos Amazon, S3 og sådan noget, for det meste, det synes jeg er sjovt, at det er på min egen side. Men er det noget, der rykker virkelig? Altså det kommer an på, hvor stort dit site er, hvor mange billeder og hvor mange statiske filer du har, fordi... Jeg har forstået, at 95% af dem, der kommer ind på min private side, faktisk amerikanere, og så har Amazon vist mig ind jo, at de har liggende også på et image på en amerikansk server og lidt på en virus og sådan noget. Det har de også. Og så tænker jeg, at det var også en god idé, fordi så er det amerikanske... altså du kan faktisk inde på Pingdom teste dit site fra forskellige steder i verden. Og det er faktisk sådan, at det vil gå hurtigere, men hvis du primært henvender dig til danskere, så kan det ikke betale sig. Ikke Amazon i hvert fald. Og du har de der små, altså ikke en særlig stor hjemmeside med få statiske filer, så kan det ikke betale sig. Så vil load-tiden faktisk blive højere. Ja. Der er begyndt at poppe flere og flere udvider op, der giver mulighed for lightspeed hosting over for Apache. Ja. Hvis du ser bort fra det her med WordPress design caching, og så ser på, hvordan de performer, så min box er 6 gange hurtigere og sådan noget. Hvad er realiteterne i det der for sådan en WordPress-installation? Jamen, den er hurtigere. Altså, Lightspeed er hurtigere. Jeg har kun set 2 sites på Lightspeed. Jeg ved, at... hvem er det? Surftown har vist på deres professionelle server Lightspeed. Og en af mine kunder, da han flyttede over til Lightspeed fra Apache, så oplevede han faktisk, at sitet det kørte enormt langsomt. Netop på grund af object caching og så videre. Ikke? Og så det kan ikke anbefales at bruge object caching på Lightspeed server, men de er hurtigere. Men er det noget, som almindelig bruger mulighed for at se frem på, eller er det noget, som hvad skal sige, man skal have sin udbyder til at aktivere, hvis man siger object caching? Altså? Object caching, det er ikke noget, som er på Lightspeed serveren, det er noget, som er i V3TC. Altså det Lightspeed... Nej, altså V3TC kan jo mange ting. Object caching, database caching, HTML caching osv. Og det er bare der, du skal slå det fra. Men Lightspeed-serveren er jo en bygget server, som er bygget for hastighed. Så den er hurtigere end Apache i udgangspunktet. Men vil den også overflødiggøre nogle af de caching-systemer, som ellers kan finde på det ikke? Nej, aldrig. Altså, du vil altid opleve, at selvom at et site performer godt på en Lightspeed server, at når du så har en annonce i radioen, skulle jeg sige, der kan man ikke rigtig have en annonce, men når du så får rigtig mange besøg, så vil denne her server også blive belastet. Men hvis du i stedet har gået ind og HTML-cacher siden, så er det virkelig minimalt, hvad den vil blive belastet. Så lige en ting. Du har nævnt B3 cache og den anden konkurrent der. Ja, Supercache. Så er der den, der hedder Quick Cache, som er en nyere dato, og som jeg helt begav, så de prøver at lave sådan lidt mere enkel overflade, hvor der ikke så mange bells and whistles nedenunder der. Jeg har faktisk ikke prøvet det, Quick Cache, så jeg kan ikke fortælle så meget om det. Jeg tror ikke, at du bruger en time på det. Nej. Jeg tror simpelthen ikke, at der er tid nok til det. Jeg ved ikke, om man så kan komme i bunden med det. Nej, men jeg ved ikke, hvad den cacher og hvad den ikke cacher, og hvordan den arbejder. Jeg har ikke set på det overhovedet. I forhold til, hvis det ikke, jeg ved ikke, om der er lige en indstilling af en total cache i forhold til supercache. Jeg vil sige, hvis man ikke går ind i den dybe, vil det bare være sådan en standardindstilling, måske få en fulde udbytte for det. Skal man så tage supercache i stedet for total cache? Det ene spørgsmål. Det andet, så vil jeg gerne have anbefale 20 plugins, der du testet på. Ja. Antallet af plugins, er det et problem, hvis man har 20? Nej, det er ikke et problem, at man har 20 plugins. Altså, det, der er et problem, det er, hvis man ikke husker at opdatere dem, og hvis man ikke husker at gøre, hvad man kan for at optimere de her plugins. Altså, for eksempel, Mailchimp, den har i et år nu, eller 2, haft en fejl, og de har ikke rettet den. Og så må man selv gå ind og gøre det, kan man sige.
Og det er faktisk en fejl, som gør, at man ikke kan gå ind og cache dens CSS-filer og JavaScript-filer. Og så kan det godt være, at nogen vil sige, at man skal ikke rette et plugin, men altså, hvis de ikke vil rette fejlen, så må man gøre, hvad man kan jo. Hvad var det der spørgsmål? Jamen, klogt nok til alle de der specifikke 2 timer. Jeg vil bare bruge 5 minutter. Ja, det er jo klart. Altså, Supercache er bare plug and play i grunden. Så er der lige noget, man kan hakke af, hvis man gerne vil have, at det skal køre via HT-Access i stedet for POP. Fordi der er nogle ting der, som faktisk også kan være hurtigere. Jeg oplevede i min test, at det faktisk var lidt langsommere at køre via HT-Access, end det var at køre via POP. Hvilket virker totalt underligt, men det er fordi, den skriver, jeg tror, 30 linjer rewrites for at lave en simpel rewrite, som kunne laves på 3-4 linjer. Ikke? Og det har altså betydning for hastigheden. Rewrites, altså. Ja. Besvarer det dit spørgsmål? Det vil sige, altså, bare for at sige, at vi skal tage super, fordi jeg ikke... Ja, hvis det eneste du vil er HTML-caching, så kan du lige så godt tage super. Det er lige så godt. Ja. Det er lige en kommentar til det med antallet af plugins. Jeg så en case af byen, hvor et plugin stort set bragte det der server i benene. Ja. Det var et forum, hvor det var aktivitet hele tiden. Og et plugin, det var nok til, at hele siden og stort set serveren, den var... Ja. Så det handler ikke om antallet af plugins, det handler om, hvor gode de er, ja. Det er jo det. Sådan er det med alt kode. Det er et spørgsmål, men det er også betydet, at det er nogen, som ligger inde i selve for at gøre det nemmere, når der skal opdatere de site og så videre. Der er nogle, kan bruge hvert et par plugins der for at gøre det lidt nemmere. Og så dem, der ligger ude, som er rent en frontend, eller noget sådan. Det har det ikke. Backend plugins, som sagt, ligger på en frontend-del, uden at man ser det. Så der kan ligge andet i de plugins. Man skal altså også huske på, at der jo sådan set bliver included filer, ikke? Altså jo større de filer bliver, jo flere filer, der skal includes, jo langsommere kører POP. Og sådan vil det altid være. Jo større de her POP-filer er, jo langsommere vil det også gå. Et eksempel er for eksempel, mange bruger den normale include once, eller require once, og det er faktisk vist nok hurtigere at bruge include once. Hvilket virker sådan lidt underligt, men det er det. Sådan nogle små ting kan faktisk gøre ting rimelig hurtigt. Jeg ved ikke om... Goodie. Ja. Ja. Nemlig. Ja. Det er jo det. Den bliver jo nødt til at kunne læse, for at den kan se, hvad den skal lave, jo. Kan man sige. Yep. Det er noget, der kun skal konfigureres en gang, eller noget, man gør løbende? Altså, V3TC skal konfigureres flere gange, hver gang man opdaterer. Og det vil sige, i forhold til caching af de her CSS-filer og JavaScript-filer. Fordi nogle gange så ændrer de sti, og det gør så, at nu sætter jeg aldrig auto op jo. Jeg skriver dem altid ind manuelt, fordi så ved jeg, hvordan de loader, og hvor de loader, og hvornår de skal loade osv. Og det gør jo, at de stier, jeg har skrevet ind, de er jo så ikke rigtige mere. Og så fejler CSS'en for eksempel. Og så skal man jo ind og rette det. Og det kan man også se i kildekoden, ikke? Heldigvis. Så det er i realiteten hver gang, medmindre man bruger auto. Det kan man jo godt på nogle sites. Jeps. Hastighed er sådan et spørgsmål om endeløse rækker af flaskehalse. En af de halse, det er sådan noget med, hvor stor indvirkning har det, at du har hostet det hele i USA? Altså man kan sige, på selve serveren har det jo ikke nogen indflydelse, men den tid, det tager for dig at efterspørge siden fra Danmark til USA, kan jo være 6 sekunder for eksempel. Det kan sagtens være 6 sekunder. Det kan du også teste på Pingdom faktisk. Hvis du bare prøver at teste dit eget site fra Texas, så vil du typisk opleve, at det tager 7 sekunder eller derover. Ja.
Men det er sådan set bare den ventetid, altså connection-ventetid, der er for at komme hen til sitet overhovedet. Ja. Altså det vil sige, altså er de store sites, som vi alle sammen bruger tit, som f.eks. Amazon, der kommer og sådan noget, de er så altid lynhurtige. Er det fordi de har jo flere server rundt i verden. Okay, det er bare derfor. Ja. Får man den nærmest. Ja, nemlig. Okay. Det var klart fra Amazon. Ja, nemlig. Flere spørgsmål? Ja. I forhold til, du nævnte Pingdom, men bruger du andre benchmarking-værktøjer? Altså det er primært de to, og så min sunde fornuft. Pingdom og AB-test. Fordi jeg tager typisk tingene over på min egen server. Og hvis jeg vil teste virkelig i dybden, hvilket man ikke gør så meget med WordPress-løsninger, fordi så vil jeg bruge min egen server på min computer, og så Xdebug, og så se alle de flaskehalse, som er der. Men det gør jeg typisk ikke på WordPress sites eller andre open source systemer, fordi det betyder, at jeg ser alt for mange ting, som kan rettes. Og man må typisk ikke rette alle de ting jo, for så kan man ikke opdatere systemet, vel? Men ellers så bruger jeg ikke rigtig andre. Jeg bruger typisk Pingdom, fordi den giver et fint billede, og så bruger jeg AB-test og min sunde fornuft. Jeg ser på sitet, ser hvordan det loader, og selvfølgelig også Yslow bruger jeg egentlig også, faktisk, og Googles egen værktøj bruger jeg også. Og så har Chrome jo indbygget, at man kan se, hvornår ting loader og så videre. Og det bruger jeg også. Så det var egentlig mere end 2. Faktisk. Lidt mere end 2. Ja. Er der noget at hente på at lægge filen på subdomæner? Det er jo sådan CSS-fil og sådan noget. Altså, det kommer jo an på, om, du kalder den på, altså, det kommer an på, om den stadig sender en cookie med. Du skal jo slå alle cookies fra på den CDN, som du sådan set vil hente tingene fra. Hvis du bare lægger det ud på et subdomæne, fordi du synes, at den skal ud på et subdomæne, og det vil gøre det hurtigere, men du vil stadig få sendt alle de der cookies med. Du skal gøre noget aktivt for at fjerne de her cookies, og alle de forespørgsler, og du skal skrive forholdsvis meget i HT-Access, ikke? Det nemmeste vil typisk være, at du får en CDN, fordi der er det der godt fra, sådan set. Ja. En kommentar til CDN. Vi testede på arbejdet, om det kunne betale sig at have et separat domæne til CDN. Ja. Eller om man det kan sikkert godt betale sig. Det kan sikkert godt betale sig. Ja. Det er et browser, der ligesom accepterer, at der kommer noget fra et subdomæne. Nej, det er jo det, fordi de ser det som det samme jo. Så det er helt ud af det er sagt. Ja. En kommentar til subdomæner. Der var en gamle dag, der var det en best practice, så det ikke slået som billeder ud på subdomæner, fordi at det fungerede sådan, at en person kunne kun hente, jeg tror, der var 2 filer ad gangen fra det samme domæne. Altså, hvis du har 4 billeder på den samme side, så kunne du gøre det 2 ad gangen, og det var bare hurtigere. Ja. Men det tror jeg ikke er tilfældet her. Jeg tror, det er en 16-32 filer, eller sådan noget. Filer ad gangen fra det samme domæne. Det ved jeg ikke, om lige er tilfældet. Altså, altså når man ser opsætningen på de forskellige browser, hvis du nogensinde har prøvet at bruge TuneUp for eksempel, så vil du faktisk gå ind og se, at indstillingerne faktisk står til de der 2-4 filer i Internet Explorer for eksempel. Så det er stadig dernede i det der niveau, vi er. Det lyder stadig anderledes. Ja, men nu bruger de fleste ikke Firefox og Chrome, så det er ikke så meget det, man skal tænke over. Er vi nået til sidste spørgsmål? Så vi også ikke noget pause? Måske være pause? Ja, sidste spørgsmål tager vi. Nej. Jamen så takker jeg for i dag. Ja, tak.